rørende godt, og jeg har folk med. Den tår, den kom fra et godt sted. To gange med den ægte ballade, den knægt, han er glad. Er du væk eller hvad? Hvis du ikke vil have, ring og kig væk. Skift nummer, kig væk, kig på mig, G. Det er underligt. Den postkasse, du kan putte brev i, siger du ordblind. Det var ærgerligt. Jeg kunne sige mange ting, jeg kunne sige flere ting. Livet, det er smukt, jeg har lige fået feriepenge. Kameltog, helt på, den største i DK. Se bro. Hun sagde skål, lille dreng, er du ked? Er det bare at skrive en bog, lille dreng? Jeg kan se de venner på vejen. Jeg kan se december i dig. Tænker på, du tænker på mig. Jeg skal nå han, altid videre, kan ikke gå hjem. Jeg snakker med ham, hende og hende der. Lige meget, jeg ved, at det er ligegyldigt. Telefonen ringer, det var hyggeligt. Videre til et nyt sted. De spiller mig, Benny skruer helt op. Du skal ikke stå der og danse så ensom. Klokken 3 på at finde noget nyt. Folk snakker i mit øre, jeg gider ikke lyt. Fødderne på jorden, det går langsomt. Vi tager det videre, når det går langsomt. Gennem byen jeg med, under dine vinger, så vi flyver afsted. Ind i varmen, jeg vil hellere fryse det før slut, når de tænder et løs.